altid handler alle vores programmer om en masse hestekræfter. Og i dag så tager jeg med Team Cortina, som også kører med mig ind, og vi tager til Classic Race i Aarhus. Ja, så er det blevet torsdag morgen, formiddag hedder det, og vi har været på vej til Classic Race Aarhus 2018. Jeg har lige haft et lille stop ved Vejle, hvor vi har været inde for at vaske hele sætvognstrækket, så det er flot og pænt og rent bil til at præsentere. Så nu går den videre til Aarhus, hvor der skal slås op. Alt teltet skal op, og bilerne skal ud, og det skal helt så gøres klar. Så, og vejret er jo helt fantastisk. Det er super solskin, og de lover op til 28 grader her i weekend. Det kan næsten ikke ønske bedre. Så der er lagt op til en rigtig, rigtig god weekend. Aarhus Classic Race er meget mere end bare et motorløb. Det er faktisk blevet en ren folkefest. Og selvfølgelig så er det ikke kun MAN Topjus, som understøtter Team Cortina derovre. MAN har et telt her, hvor vi kæler for alle vores kunder og samarbejdspartnere. Kom med og overse. Det vi står i her, det er Cortina Racing, som er et motorsportsteam med historiske biler, som er startet i 2002 og består af tre Ford Cortina Lotus. Og de tre kører, det er Hans Kongelige Højhed, Prins Joachim, det er Oscar Davidsen Sigsby, og det er racerhunden, som hedder Martin Berner. Hvem kører i dag? Der mangler en. I dag, der er vi short, ja. Vi har vores hovedattraktion, vores gode ven, Prins Joachim, som er til fødselsdag i København. Til kronprins Frederik. Så vi har fået en lånechauffør på, nemlig John Nielsen, som vi er stolte af at have med her. Det er super spændende at have sådan nogle KF'er med. Historisk motorsport i Danmark er jo hastigt voksende. Har været en meget, meget lille sport tilbage i start 80'erne og vokset lige så småt med 10-15 biler. Så kom der Copenhagen Classic Car Cup, hed det, den første gang i 1996. Og efter at alle de her biler ligesom kom frem i lyset, og folk fik lov til at vise deres ting frem, så er det vokset helt gevaldigt. Det er den største del af dansk motorsport, det er historiske biler. Og historiske biler, de spænder helt tilbage fra førkrigsbiler og op til 1986. Hvad er det for en klasse, du kører i? Den klasse, jeg kører i, den hedder 1965. Den hedder 65-klassen. Og det er biler fra 1960 til 1965. Og det er jo så blandt andet den her Ford Cortina, vi står ved siden af her, som jo er en tidligere familiebil med tusindvis af historier, som folk kommer her og ja, det var min forældres første bil, og ej, sådan en har vi haft, da vi var helt unge, og alt det der. Der er masse historier. Så derfor har folk nogle sjove relationer til de her biler, og det er masse sjove historier, vi får, når vi står her. Teknisk set, så er det jo en ganske almindelig familiebil, på godt og ondt jo. Det er jo en engelsk bil, så det er jo også på måske mere ondt, men det er godt. Men bilen er jo så pillet ud af samlebåndet, fordi Ford i starten af 60'erne ønskede at være med i motorsport. Og der havde man så fat i Colin Chapman, som var chef for Lotus, og bad ham om at modificere bilen. Og det gjorde man ved, at man ændrede på topstykket. Man lagde et topstykke i med to overlængde knastaksler. Man ændrede på undervognen og fik jo et helt fænomenalt køredyr ud af det. Det er en super god bil at køre i. Meget, meget sjov og meget spændende. I går så en gammel bil. Den er perfekt i orden, ikke det, men teknikken er jo gammel. Og der mærker man jo rigtig, hvad der er sket i motorsporten og de fremskridt, der har været rent teknisk med biler. Fordi at det er gammel teknik.
Og det er en anden måde at køre det på, så det er sådan lige et kulturschok, men det er rigtig sjovt. Motoren er jo ændret til vores raceri her, og bilen er jo, som den i realiteten var i 1965, hvor en homologeringstest, som er en beskrivelse, det er en opskrift på, hvordan man bygger sådan en bil her, og hvad man må, og hvad man ikke må. Og inden for de rammer, så skal man holde sig, for ellers så er bilen ikke lovlig. Og det er jo sjovere at køre med noget, der er lovligt, og holde det inden for de regler, som vores var dengang. Det er jo en del af historisk motorsport. Så i dag har vi en bil her, som er ekstrem competitive. Den har 175 heste på en god dag, og ligger i top 5-6 stykker i det race, vi kører i hvert fald. Sidste spørgsmål til dig. I har kørt nogle heats nu. Der er et heat tilbage. Ja. Hvor ser vi dig hen i aften? Det er et svært spørgsmål. Jeg gør alt, hvad jeg kan for at køre og se både Oscar og John Nielsen i mit bagspejl. Tak for i dag, og hyg dig. Tak for det. Jeg med det hele. Tak. Og i Division 4, der har vi to, vi skal premiere. Det er to, der lige er blevet teamkammerater. På en anden plads, der er det John Nielsen. Og så har vi vinderen af Division 4, Martin Berner. Og kom nu godt hjem alle sammen. Tak lige måde. Der er one way. Det var så alt fra Aarhus Classic Race for i år, og det har været super fedt at se alt det her. Og ikke kun 65-klassen, men også de helt store klasser derude. Og vi fra MN er selvfølgelig stolte over at kunne være med og understøtte blandt andet Team Cortina fra Top Used. Vi ses snart igen og bliver hængende.